本来蛮凶猛的，也很狠。我也知道哥。Så hej alle sammen og velkommen til endnu en video. I dag der prøver vi Kulinas reservatet ting et eller andet ud. Ja, velkommen til. Så ja, vi skal selvfølgelig prøve en masse ting i dag. Story missions også sådan noget ting er bliver lidt blandet alt efter det lige er. Så vi skal op i et eller andet tårn. Og der er ulve. Og det er fedt. Ja, jeg håber gud. Vi er taget med fra Yukon Rally af, så det er fantastisk. Men altså, jeg kan se, at mine story missions fra Yukon Rally har ikke fået lige så mange visninger som de almindelige jagtvideoer. Jeg ved ikke, om det er fordi, det er kedeligt at se på. Jeg hygger mig super meget med at lave det, men altså... You are following in the footsteps of Spanish dukes and kings, as well as every generation of my family for the past 3 centuries. Oh, story videoer. Nå, jeg har det selvfølgelig allerede, det er klart. Så det er sådan lidt. You should be able to see Casa Alfonso from there. Ja, der er ikke sådan en rigtig stor sø. Sådan. When you have sampled enough of the view, take the walk down to the outpost. Den er helt dernede. Der er ikke noget hus tæt på der. Nej, det er der ikke. Det er et hus. Så må vi jo gøre det. Fordi der er også altså, der er meget, der bliver klippet fra. Det er jo ikke kun dyr hele tiden. Altså, der er jo, det er jo ikke, jeg vil ikke sige, det er sjældent, jeg ser dyr, men... Det kunne være bedre, lad mig sige det sådan. Der bliver i hvert fald klippet på sådan et afsnit på, det ved ikke, en time. Er måske i hvert fald en halv time, 40 minutter, der bliver klippet af. Hvor det bare er sådan en kørsel, og hvor der ikke sker en skid, ikke? Så, ja. Ja. I've only come here to meditate. It is so ethereal and serene, even when the rain is falling. When I first invited you to visit, I assumed that I would be coming home to host you as a visitor, spending time here before traveling abroad once again. With my return being prompted by my mother's passing instead, my focus has been entirely on work. Instead of enjoying the very places that bring me comfort. I am pleased that I was able to show you this. In a way, I got to experience it vicariously. Of course, it's also one of our best spots to go hunting. I've never gone on a hunt out there and returned home empty-handed. If you are able to pull yourself away from the tranquil beauty of the cove, there are many other wonderful sights for you to see. Okay, der er roadie her. Oi, der går ind. Der. Der. Jeg tog Rodia forhåbentlig med, ikke? Please, jeg tog Rodia med. Ellers så græder jeg. Jeg tog ikke Rodia med. Fuck. Ej, det er så træls.
Fanden blev den af? Rudia, hallo? Der. Right there. Blev den så den der vej? Det tror jeg faktisk, jeg gjorde. Uden at være sikker. Den der, den skal vi faktisk ikke bruge de der. Enthusiastic in his self-promotion, even with a clear head. No. Wonderful. I will inform Senor Button that oh, I have all the help I need right now. Nice. But he's welcome to continue convincing me of his quality. Den skal være apparently, he has harvested a pair of ibex already. I think someone is trying to market themselves as a worthy competitor. I think it's time for you to remind me what you can do. I'd like for you to harvest an animal. Any animal. Once you're done, let me know and I'll inform Senor Baden that he has a little competition. When I first returned to help run the reserve after my time away, these were the places I wanted to be. Places that reminded me of my mother. Yeah. Just a short way down the cove, there is another splendid view. I recommend it. So die. So. Er der sgu noget roadie her i nærheden, som jeg lige tænker, vi skal bruge at nakke. Du har lige taget noget af det der sådan stuft på mig. Og så har jeg hentet mine kogler. Hvad er det dyr, der står der? Det var det. Se, der er flere dernede. Okay, den er nede. Tænker jeg ikke, at jeg går sådan bare sindssygt hurtigt, fordi det er ikke fordi, den kan rigtig løbe nogle vejene. Men den kan komme over det, det tror jeg ikke, den kan. Så kan jeg være så heldig, at jeg måske kan kalde den tilbage igen. Hvilket kunne være lidt fedt, faktisk. Skulle lige hvor den anden blev af. Den, der, jeg tror i hvert fald, der stod to her. Man kan se her, det ser ud til at have ramt den sindssygt godt faktisk. Lad os se. Going to need to do enough hunting for both of us, it would seem. Yeah, it's not okay. The administrative part of my role is something I am still getting used to. Null. Sadly, it prevents me from spending any time on the reserve with you, or getting to know my neighbors. Cuatro Colinas is mostly composed of my family's estate, but includes several tracts of public land with public roads. Because I'm overseeing the reserve, I need to work with the local government to ensure that the public roads are kept safe. There is a stretch of road in particular that is extremely dangerous. It has a steep cliff on one side, and drivers need to slow right down or risk a perilous drop. Until recently, we had road signs warning approaching drivers of the danger. I mention this to you because these signs have suddenly disappeared. As if by magic, and I need you to replace them. I know that this would normally be a hunter's job, but I have asked the mayor to take care of it, and he told me that I have to wait a month for him to send a crew. I'd have my handyman Julio deal with it, but the poor old soul is laid up in bed with pneumonia.
Okay, det har den. Der er også ikke sådan sindssygt. To go into town and retrieve some replacements. Unfortunately, I was in a rush and had to attend a meeting, so I wasn't able to pick them up. Okay, der er ikke sindssygt dybt. Og hvor skal jeg hen? Hvor skal jeg hen? Harvest two goats. Den kunne også være fed. Lad os se. Ja, ja. Lad os da lige gøre det så. Hvor er det henne? Det er lige heroppe. Det passer fint. Så kan jeg tage en roadie op vejen. Once you've retrieved the signs, there are poles about 30 meters from the bend in either direction. Attach the signs to the poles. Så vi skal den vej, der er færdig. Så er det da bare det, vi gør. Happened. I've heard of drunk people stealing traffic cones, but this must be something else. Hey, beer and waffle. For now, though, we have something else to take care of. My neighbor Manuel is a goat herd who has been raising goats here for 25 years, and one of his goats has gone missing. Apparently, it is his favorite, Paloma. This might seem like a small concern, but he has assisted my family on many occasions. I want to repay his kindness. Manuel has told me of an isolated tree that Paloma uses to hide from the rain. Perhaps that's a good place to start your search. It stands on its own, so it should be easy to find. Eller hvad? Nej, det kan jeg ikke. Ja, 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 ja. Okay, hvad blev de skræmt af? Jeg tror, det er vindretningen. Nå, lad os se, om vi kan få dem, fordi de går faktisk godt nu. Jeg mener, hvis de kunne... Shit, jeg rammer godt. Okay, nu skal jeg passe på, hvad jeg siger. Det er sgu da en meget sjov måde at gøre det her. Og en sætter døde. Det er sgu da bare at tage hele flokken, mand. Der er mange. Jeg er lidt bange for, at jeg ikke har nok skud. Det er. Det er. Hvad sker der lige, mand? Shit, hvad sker der? Det er jo sindssygt, det her. Der er selvfølgelig også lige nogen af dem, hvor jeg ikke sådan helt rammer. Eller hvad falder de bare ned? De dør måske ikke helt. Er der nogen, der er døde? Ja, der er døde. Shit, du ven. Jeg skal ud og lede efter geder bagefter, kan jeg se på det. Nu prøver jeg altså lige med min range master her. Okay, den rammer jeg selvfølgelig ikke med. Klart. Sagt mig selv. Der er ikke noget drop. Jeg kan i hvert fald se, der ligger en død der. Der er på vej ned. Se, hvor der ellers nogen er. Derovre.
er ramt. Nu skal jeg bare se, hvad de gør. Nej, så igen. Ikke der. Gør det noget nemmere for mig, når de sådan lige rører ned, hvis de godt vil op igen. Der ligger i hvert fald, der ligger et par stykker dernede. Den har jeg i hvert fald fået. Der er noget død der også. Jeg tror ikke, der er flere levende sådan lige umiddelbart her. I området. Åh, der er også bare sindssygt lyserødt, mand. Hold da kæft. Holy shit. Jeg tror da, jeg i hvert fald lige har fået de der sidste to geder, jeg skulle skyde. Shit, mand. Det er vel sådan lidt halvvildt, det der. Nå, men jeg er da ikke i mangel på geder lige nu, tror jeg. Bare lidt spændt på, om jeg har fået nogen heroppe fra. Ja, men der er nogen, der er ramt, nemlig. Jeg vil se, det er der jo højst sandsynligt. Ja, det er der nemlig. Så dem tænker jeg lidt, jeg tager først. Det burde jeg næsten. Jeg skal bare tjekke, om der er andre blodspor. Det er der. Shit. Jamen, det ser ikke ud til, at der er nogen, der går ned herovre. Nu sætter jeg i hvert fald lige waypoint, så vi altid lige kommer tilbage. Så skal vi i hvert fald lige næste om de deroppe, der ligger nede på skrænten. Så må vi skulle lige sætte den først. Hvor meget blød er den her? Okay, den burde faktisk ligge. For det ikke skulle være helt løgn. Ej, vi tager lige dem her først. Fordi det der, hvis jeg kommer går ned ad bjerget, så er det ikke sikkert, at jeg kan komme op igen. Det er måske meget smart lige at tage dem her først. Nu vil jeg tænke mig om. Ligger en heroppe. Det er ikke den, jeg går efter lige nu, kan jeg se. Nå. Er det flere? Nå. Det er en bronze. Fedt. Nå, der er en den her vej. Sted. Nærheden. Der, lige præcis. Det var en lille en. Nu var det Logan her. Lad os se, hvad der er. Er der noget med noget blod af den her vej? Er der en ramt en, der er ved den her vej? Det kunne være ret rart at vide. Det er i hvert fald lort, det der. Den er så ved den her vej. Den ser ikke ud til at være ramt, den der. Så er der ingen grund til at løbe efter den, kan man sige. Jeg skal lige have samlet de andre op. Fordi der er noget herovre, som måske kunne være ramt. Uden at være sikker. Nope. Heller ikke udenbart. Er det blod eller lort? Det er lort. Super. Det kan godt være, at det bare var de to, der var ramt, som jeg har fundet nu. Som var fortsat. Det er i hvert fald meget muligt. Åh gud, nu vil jeg ulve igen. Nej, der er sgu flere, der er ramt her. Jamen, så løber vi da bare en tur efter den også. Den er heller ikke sådan sindssygt meget længere henne. Jeg tror, det har været her omkring.
Jeg kan bare lige finde ud af, hvor de ligger henne. Sandsynlig hernede et eller andet sted. Så er det vel bare dernede af, jeg guess. Der ligger i hvert fald et eller andet der. Oh shit, oh shit, oh shit. Helt bjerggivet er jeg sgu alligevel ikke. Det er overlevet noget. Nå, lad os se på det. Bronze. Er der ikke et eller andet silver, jeg lige kan... Det skal vi faktisk bruge. Det var også en bronze. Fanden er alle de andre dyr skød? Jeg har sgu da ramt flere. Har vi ikke lige kun skudt 4? Nej, der var sgu da også nogle hunder, der faldt ned herfra. Se, de er gået her omkring. Jeg ved bare ikke, om jeg kan få lov at besige det her, så uden at falde ned og dø. Måske, hvis jeg er heldig. Hvis jeg kan finde den rigtige vej op. Det kan være, jeg er heldig. Lige nu der går det, så det er sådan okay, faktisk. Var der spor? Nej. Nå. Jeg kom derovre til det der spor. Nå, jeg tænker, jeg slutter også lige det her. Tusind tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe, og så ses vi i mit næste afsnit. I må have det godt, indtil vi ses igen. Hej.